Designmodul er en ordreproducerende virksomhed inden for industriel byggeri og indretning af specialcontainere. Vi arbejder som oftest i totalentreprise og rådgiver kunderne fra den spæde idé til det færdige produkt. Derudover producerer vi kun i høj kvalitet og et flot design og gør samtidig meget ud af at yde en god service til vores kunder. Har du spørgsmål eller vil du vide mere om os og de ting vi tilbyder, så kontakt os på telefon 75 55 55 12 eller besøg virksomheden. Vi ligger på Kornmarken 17 i Egtved. Designmodul. Kun fantasien sætter grænser.